Lige uden for campingpladsen, der ligger der utrolig smuk natur. Der er selvfølgelig Vesterhavet, som er et helt kapitel for sig, og vi skal selvfølgelig ned på stranden lidt senere i programmet. Så er der plantagerne, og nu skal jeg ud i en af plantagerne, og det skal jeg sammen med en person, som har haft utrolig stor betydning for Henne Strand. Købmand Hansen er ikke en herre hvem som helst. Han har de sidste mange årtier gjort ubeskriveligt meget for turismen i Henne, og jeg har lokket ham med på en tur, for er der en, der kender plantagerne, så er det selveste Købmand Hansen. Jeg cykler hernede ret jævnligt sammen med tilfældige mennesker, jeg træffer, og det hedder den tilsandede egeskov. Ja, og det er jo egentlig fordi, at træernes kroner, dem ser vi flest af, især når vi er i nærheden af vandreklitterne, fordi de er opslugt af, altså træerne er opslugt af sand gennem århundreder. Vi er på en klittop for øjeblikket, og det egetræ, vi ser, det er simpelthen kroner, altså grene og kroner, vi ser. Stammerne, de sidder nede i jorden. Men det er også derfor, det er meget charmerende. Det er en anden verden. Det er jo helt forskellig natur. Altså, nede ved Tanersø, der er det jo græs og siv og så videre, altså, og vand, altså, og længere ud, der er det jo klitter og andre klitter, altså. Vi kommer også ud på de yderste klitter, hvor der er en ubeskrivelig udsigt ud over Vesterhavet. Her får man også et godt indtryk af, hvor storslået naturen er i hele området. Hvad giver det dig at tage gæsterne med herud? Jamen, det giver mig for det første en masse motion og frisk luft, og så giver det måske også nogle gode kammerater, men det giver også nogle glæder for de mennesker. Der kommer der egentlig folk og siger til mig, hvor er vi en god tur, altså, det varmer. Jeg har på fornemmelsen, at det her område, det er på en eller anden måde dit hjerteblod. Ja, det er det blevet. Altså, jeg har været så mange gange, da det ligger tæt ved Henne Strand, hvor jeg bor, og så er det nærliggende at tage ned. Ja, og det gør godt. Man skal få fat i det lokale korte, og så se, hvor det er grønt. Ja. Vi har et Blåbjerg til den anden side, der er pragtfuldt med masser af stier og vej i, hvor man laver cykelløb og så videre, og det er også pragtfuldt. Og så skal jeg lige høre dig, hvad er den bedste årstid herude? Hele året.